Hej og velkommen til Sandra Larsens YouTube-kanal. I dag der skal jeg snakke lidt om, da jeg var inde og se Ferdinand, Tyren Ferdinand, sammen med min kæreste. Og jeg vil faktisk anbefale folk til at gå ind og se den, for den var faktisk rigtig god og spændende. Og den var også lidt sørgelig. Og ja, hvad var den ellers, sådan lidt uhyggeligagtig også, synes jeg egentlig, at den også var. Den var i hvert fald rigtig god. Og jeg vil i hvert fald anbefale folk til at gå ind og se den. Og så vil jeg sige, at jeg faktisk giver 10 stjerner for den her film, animationsfilmen Tyren Ferdinand, fordi den var så god. Og den havde en god kvalitet. Den var spændende, og der var spænding. Og godt nok var der også lidt sørgelighed i den, men den er faktisk ret god, og man bliver sådan lidt rørende der til lidt til sidst, faktisk, vil jeg sige, i hvert fald. Men jeg vil anbefale folk til at gå ind og se den, og komme med deres mening om, hvad I synes, at den, om den er god, eller hvad I synes, den er. Så det var bare lidt det, jeg ville snakke om i dag. Og hvis I gerne vil have flere af de her videoer, så må I meget gerne like mig ind på min YouTube-kanal. I må også gerne gå ind og abonnere mig, og skrive ind til eventuelt nede i kommentarfeltet, hvad I synes om min video. Og så ses vi i næste video. Hej hej!